Jeg har fået en ny uge, der er med. Han kommer nu. Alexander! Alexander! Vi roomer igen med cola! Cola! Vi Nej, så for at teste den grænse, hvad gør vi så? Så kører vi selvfølgelig. Nej! Selvfølgelig, mand. Det er den eneste rigtige ordentligt, jeg kender på. Præcis, mand. Hele den kommende uge tester vi den anden gennem sig. Ja, helt sikkert. Okay, vi skal til at lave første prayer. Vi kan ligge og sove, og jeg har skaffet det. Jeg hader folk, der står ind. Hader det. Alexander fik pranket mig for vildt tidligt. Jeg fik i hele ansigtet, var rimelig klamt. Meget klamt. Så meget. Piller. Payback time, Alexander. Tak for sidst! Tak! Prank! Jeg skal have til det sjovt nok. Ej, for helvede. Skærm. Ej, for helvede. Det var dig, der begyndte. Non pranks. Jeg ved ikke med dig, Alexander, men jeg synes, vi holdt meget det samme niveau, faktisk. Jeg fik barberskum ud over det hele på min trøje. Men altså, dæk. Og så siger jeg, født her, ikke? Så går vi ned for det, så skal du bare så ned af. Det er nu dag 2 på mig, Alex Prank War. Fedt. Tak. Tusind. Ses derhjemme. Så spørger jeg, kørt over igen. Ikke over igen. Nicky, han fik godt nok lige pranket mig der. Jeg endte sgu i gips. Sus. Han sover igen. Ligger han bare og sover. Men jeg har fundet på den mest sidste prank. Prøv at se, så sød. Nu har vi en snor herfra, og hele vejen over til Nicky. Jeg skal på sted, mand. Morgen, Nicky! Alexander! Stærk for helvede! Hold kæft! Han biver! Hold nu kæft, Nicky! Nicky! Det er bare en prank! Prank, bro! Okay, det var virkelig fedt den sidste der. Tusind tak, men jeg tænkte lige, at jeg skulle op gamet, fordi de var også vildt. Hvor du får dine idéer fra, mand? Jeg skulle pisse halvvejs, så... Nå, det er der lugter. Ja, det er det. Det er ret klamt, kan du ikke lige... Jo, jeg smutter lige bad, så går jeg selv ud. Jeg er kommet til sidst på ugen nu. Jeg skal lige til sidste prank for lige virkelig at se, om han er den perfekte roomie for mig. Lige nu, der ligger han og sover. Han er gået tidligt i seng, og jeg virkelig kørt hinanden ned den her uge. Og han ligger og sover sammen med sin bamse Britney. Han kalder den Britney. Jeg har fundet det mest geniale. Jeg synes, de her pranks, de var sindssygt sjove. Vi har virkelig oppet gamet, det synes jeg. Godt nok, når du er på hospital hele natten for at få lavet dine trommehænder. Men jeg kan høre igen nu. Du kan høre igen, og det er nice. Altså min arm begynder sådan at... Vi er okay igen. Jeg synes bare, til gengæld ikke rigtigt, du prankede mig, Nicky. Men det forstår jeg ikke. Har jeg ikke pranket dig? Har du? Okay. Har du pranket? Hvad er det? Det er det, jeg tog i nat. Nat.